Hey, yours truly, Renan Cam. Jeg står lige nu på Slagelse station. Ganske interessant. Jeg har lige mødt en mand. Nassens smøg. Jeg er nødt til at strømme på min elsmøg. Det er sådan rimelig belastende. Den tank, der strejfer mig. Hvad fanden er der egentlig, der sker i Danmark? Flink fyr. Han er jo en af de der skæve typer, jeg kender dem. Sådan er det. Dem er der jo så frygtelig mange af. Men jeg spurgte ham stille over, kan jeg mig? Ja, selvfølgelig, sagde han. Og spurgte han smile til mig uden tænder. Fuck! Hvad er det, der sker? Hvorfor bliver der ikke taget hånd om sådan en mand? Altså helt ærligt. Han er jo flink og venlig. Men hjælp får han fuck sake ikke. Altså helt ærligt. Danmark. Kom nu ind i kampen, for fanden, I kan godt. Ja, det er Renan Cam. Solen skinner, det er fedt. Det er onsdag. Så det var en update fra Renan Cam.